Ja, det er lige før, at jeg har den der øjenkrog over i siden. Fordi nej, hvor er det en fornøjelse at kigge på jer derinde. I gør lige præcis det, vi er kendt for. Det der med at lige få bakket op på hinanden hele vejen. Det eneste, og jeg er opvist om, I godt kan mærke derinde, at I er med. Der har været en enkelt chance, den scorede på helt fair nok. Vi har heldigvis anden halvleg. I anden halvleg, den eneste ting, jeg lige synes, vi skal justere en lille smule på, det er rent faktisk at snakke mere sammen.